Ved landskabsværket Vestled i Hvidsande mødes byen og havet i grænselandet ved klitterne. Vestled lagde sig til rette i klitranden i 2006 og strækker sig ud fra parkeringspladsen i udkanten af den gamle fiskerby med et areal på 1350 kvadratmeter. Værket er blevet til i et kunstnerisk samarbejde mellem arkitekt Carsten Juhl Christiansen, billedkunstner Marianne Hesselbjerg og landskabsarkitekt Torben Schönherr. Jamen, for os surfere, vil jeg sige, der er det ligesom blevet et chill-out-sted, hvor man sætter sig op og får en øl bagefter og kan sidde og lune sig på den, fordi den bliver dejligt varm at sidde på, og man kan sidde lidt i læ for vinden op. Og, som jeg siger, for os er det blevet sådan lidt så det er et skulptur, ikke også, men det er blevet en ting, som vi bruger meget. Og så i det hele taget med, at vi har fået lagt sten på hele promenaden ned til stranden her, det gør det bare det hele lidt mere fornemt at række op, og man skal ikke kravle over sanddynerne og så videre. Så for os, skal man sige, der er det meget funktionelt, og det passer ind. Altså, det virker ikke som noget, der er puttet der uden nogen mening. Altså, alle mennesker får noget ud af det. At det ikke bare er en statue, der står og kigger mod vest. Det synes jeg er fedt. Altså, jeg er ikke den mest kulturelle person, men det her, det synes jeg er fedt og funktionelt. Kunstfondens udvalg har udpeget det sted, fundet, at det her er der et sted, hvor der sker noget, og det er et betydningsfuldt sted. Et sted, der har noget på forhånd i kraft af situationen, men det er ikke gjort til noget. Selve situationen af Holmsland Klit er en tange. Det er ligesom om, at vestkysten er snittet ud som en linje for sig. Der er jo vand på begge sider. Så det er ligesom klitranden, man ser som landskab. Stedet er altså sådan en linje i sig selv. Og så er det samtidig placeret over for den, den største linje, vi har, horisonten. Og de to, det felt, det var ligesom der start, vil sige, jamen der er noget der på stedet, som man ikke man kan ikke undgå at forholde sig til det. Det er det største, der er. Ja, der var den overvejelse, at hvis vi lavede et kunstværk, der på en måde kom ind som sin egen betydning, så ville så ville vi føle, at vi var på en eller anden måde overlegne eller arrogante i forhold til det store skaberværk, der sådan set er ude foran. Så på den måde så havde vi en fornemmelse af, at kunstværket skulle ikke påkalde sig sådan meget stærk opmærksomhed, men det skulle gøre opmærksom på det, der var. Teglen, den valgte vi efter mange overvejelser, men det, at der er klitgårde, og de er bygget i en bestemt sten, en milebrændt sten, som man lavede på stedet. Og så fandt vi hos Petersen Tegl en sten, der er lavet på samme teknik. Da vi så, at den kunne godt ligge i sandet, og den havde en skønhed som materiale, så var det meget, så blev det meget hurtigt klart, at den havde det i sig, at den både kunne koble til stedet og traditionen, men samtidig var egentlig så pas fremmed for det at ligge på en passage, så at man både fik fat i bygningskulturen på stedet, traditionen, og samtidig lige skubbede den lidt, sådan så man blev opmærksom på, her gør vi noget. Vi gør noget særligt her. Og på den måde følte vi alle sammen, eller alle parter følte, at der var et møde her mellem København og Hvidsande, mellem en kunstnergruppe og et lokalsamfund, så det gjorde, at vi havde en fornemmelse af, at vi havde i hvert fald mødt stedet og mødt stedets befolkning. Façonen på den bølger jo smukt, som bakkerne over i Østjylland. Men til de her forvredne klitter, nej, det duer ikke. Det virker som fremmedlegeme på mig, og det har jeg egentlig synes fra dag et. Sætter man sig på den om vinteren, så er den jo møghamrende kold, så er man ved at fryse røven fast. Og sidder man der om sommeren, så sidder man der kun i 5 sekunder, for sådan er brandhamrende varm, så man er ved at
at ryge af. Det er ikke godt. Og om sommeren, der er det tit folk, de sidder her med, de har madkur og ser og hygger sig. Så vi synes, at være i besiddelse af sådan et kunstværk, man bruger hver eneste dag til nyttige ting, og så plus den er rigtig flot. Så den er vi rigtig glade for. Jamen, jeg synes, det her det er i hvert fald bedre som en skulptur eller en statue. Eller det kunne man da overhovedet have brugt til noget som helst. Han som bare til at gå og tage billeder af. Og jeg synes bare, det er godt, det er lavet. Fordi at handicappede kan komme ned, helt ned til vandet. Og jeg har opfattet sig som en praktisk foranstaltning. Og kigger sådan noget som en kunstværk. Og det er endnu flot, når du kommer udefra. Sådan set. Altså, det er jo en oplevelse, der er ret mange, der får, men den får vi jo. Og det er noget, vi nyder, hver gang vi kommer ind. Jo. Når vi kommer udefra, så ser vi den jo som... altså bliver mere og mere en mindesmærke for os, altså sådan hjemtegn. Jo. Og der er spil i det, fordi når hvis det regner, og hvis det er lige meget, hvordan at solen den står over og sådan nogle ting. Altså det er noget i naturen, den får den her til, den laver en forandring i det hele tiden. Men dengang de sådan startede op med, der forstod man, at det her det skulle blive til kunst jo. Men altså, der er mange former for kunst jo. Verden forandrer sig. Skal vi se, om vi kan følge med jo. Så det